Hej. Claus. Claus. Ja. Jeg hedder Jeppe. Ja, det er Jeppe. Ja, hvad gør jeg da? God aften og velkommen til denne aften med et lydglimt, omkring et lydglimt, i et lydglimt med Claus Schønning. Den har jo været genudgivet igennem forskellige år, men for et par år siden, der genindspillede jeg det hele. Altså fordi jeg havde sådan en idé om, at jeg var trods alt med visse begrænsninger dengang, jeg kunne godt tænke mig at lave en version af de forskellige numre, hvor jeg ligesom fik det til at lyde, som jeg kunne have tænkt mig, det havde dengang. Noget af det, som du synes er rigtig vigtigt, det er, at der er det menneskelige element, at ja. Der er det organiske, som er en del af det. Det er lige præcis det, som jeg også tror måske er en lille smule anderledes frem for det andet elektroniske, du måske refererede til før. Ja, men også fordi jeg har en bagtanke med det, for jeg synes faktisk, at vi skal høre et nummer til, som er et forholdsvis kort nummer. Teknik og få mere ud af de fire spor i det, jeg kunne indspille på 1, 2 og 3 og samle på 4, indspille på 1 og 2 og samle på 3, og så 1 og 2. Så havde jeg pludselig 7 spor, hvor det kun er én generation. Det ser måske ikke så mange ud i dag, men for hver gang man laver en overspilling, så kommer der en lydforringelse. Og jeg synes, det har været fantastisk. For mig er det jo en stor anerkendelse, og jeg synes faktisk, at det er med til at sige, at virkeligheden overstiger fantasien. Da jeg stod med den plade som 25 år, så havde jeg jo ikke regnet med, at jeg skulle sidde her som folkepensionist og løfte samme plade hver en gang til. Det er meget, stort, og det skal jeg takke for, må jeg sige. Du viste jo, at du har humor. Det kan du ikke komme ud over.